sidste ude ved Sellerup Strand her i 2021 af ålegræs. Der er nogle orange bøjer. I kan se en derude, så der er en 200 meter den vej og en 100 meter den vej. Og så en anden en længere væk også. Det er altså et 2 hektar areal, der er blevet plantet ude med ålegræs i Skaktært. Og det er det, vi er ved at færdige. Vi kan lige prøve at kigge på, hvad det udplantede ålegræs ser ud. Ålegræsset bliver plantet ude i nogle små ringe med en diameter på 1 meter. I noget mønster herude, altså, som lidt strategisk kan vokse sammen i forskellige steps, til det så danner de her større skaktært, som så også kan vokse sammen på sigt. Så det er lidt kort status for, hvad vi er nået her ved Sellerup Strand i år.